Her er ejeren af et lille driftigt firma. Han hedder Christian. Dag Christian. Her er regnskabschefen. Han hedder også Christian. Han vil gerne have bedre styr på firmaets økonomi. Og her er salgschefen, Christian. Han vil gerne i gang med internethandel. Har du samme behov som Christian? Så køb den nye Damgård C5 Lite. Få styr på økonomien og kom nemt i gang med internethandel. Damgård C5 Lite. Nem økonomistyring til mindre virksomheder.